Jeg spurgte Stephen Bassett, om ikke frigivelsen af de her informationer har en bagside, hvis de er så gennemgribende, som man siger. Og det vil det have, men ikke mere end almindeligt, fortæller han. Han mener, at der findes meget propaganda, som blandt andet siger, at religioner vil kollapse, industrien vil kollapse, børserne vil kollapse, og at folk vil opføre sig skørt, og at samfundet vil kollapse. Alt sammen fabrikeret for at sikre, at folk, der arbejder med de hemmelige oplysninger, bliver ved med at holde tæt. Men det var dengang, siger Stephen Bassett. I dag ved alle, hvad en UFO er. Selv den katolske kirke omfavner tanken om ikke-jordiske væsener. Hvor meget mere kan man kræve, spørger han. Hvad angår forretningslivet, så vil de rige blive rigere, magthaverne vil få mere magt. Med andre ord, så vil tingene ikke forandre sig meget i den retning. Men teknologien vil forandre verden og hjælpe os med at løse miljøproblemet. Og der er masser af beviser for, at teknologien findes, understreger Stephen Bassett. If you look at the evidence since the 40s regarding the extraterrestrial issue, it's overwhelmingly confirmed that ETs are engaging this planet. We have massive evidence. Doesn't matter what the government says. The research is mountainous. It's 60 years. It includes photos and videos, radar reports, direct sightings from military people, astronauts, witnesses from government involving intelligence operations, and on and on and on. And then tens of thousands of reports coming in from contactees that are directly being engaged by these ETs in their own bedrooms and possibly taken out and into craft. So the ET presence is an absolute fact. We also have, from the research and documents obtained through FOIA, Freedom of Information Act, full confirmation the government is aware of this ET presence, and the government has withheld it from us. All right, so we have that. Der findes fotos, radarrapporter, militærvidner, astronautvidner, regeringsvidner og i 10.000 vis af almindelige mennesker, som har haft direkte kontakt med ikke-jordiske væsener. Det er fakta, siger Stephen Bassett. Der er også dokumenter, der beviser, at den amerikanske regering ved det, og at den har adgang til minimum 1 UFO. Der er film af, hvad man mener er menneskeskabte UFO'er, som testflyver hen over militærbaser. Alt i alt beviser nok til, at Stephen Bassett er overbevist om, at sandhedsembargoen vil komme til en ende, muligvis allerede i år. Men. De beviser giver astrofysiker Bertil Dorck ikke meget for. Selvom han er stor fan af sci-fi, så køber han ikke mange af Stephen Bassetts forklaringer, specielt ikke dem om teknologien. Her forklarer han, hvorfor han ikke mener, at teorien om antityngdekraft holder vand. Tyngdekraften er nok en af de mindst forståede naturkræfter, vi har. Men vi ved rigtig meget om den. I den model for naturlov, der foregår på lille skala, altså den model, der handler om partikler, den hedder standardmodellen. Og der er en partikel, som har med tyngdekraften at gøre, den hedder gravitonen. Eller det er en postuleret partikel, der hedder gravitonen. Gravitoner er en slags partikler, der hedder bosoner, ligesom fotoner, altså lyspartikler. Og det, der er typisk for den type partikler, det er, at de er deres egen antipartikel. Og derfor giver det ikke så meget mening at tale om antityngdekraft i den beskrivelse. Og det, der er med den standardmodel, det er, at den faktisk fungerer rigtig, rigtig godt. Den kan beskrive næsten alle fænomener, som vi kender til inden for fysikken. Og det er meget sandsynligt, at der simpelthen ikke er antityngdekraft på den måde, som er beskrevet her i de her spekulationer fra Stephen Bassett og andre. Men det sagt, så er der jo også Einsteins almene relativitetsteori, som nogle gange bliver trukket frem, når man taler om tyngdekraft, og det er fordi, at det er en teori for tyngdekraften simpelthen. Der er heller ikke rigtig noget antityngdekraft, kan man sige, i den teori, men hvis man skal prøve at være lidt teknisk, så udelukker teorien ikke, at der kan findes en negativ masse. Det er der så andre modeller, der udelukker, men Einsteins teori gør det ikke. Og når man har en negativ masse, så kan man godt lave en beskrivelse af en kraft, der virker sådan lidt som antityngde, der virker modsatrettet, altså et frastødende tyngdekraft, i stedet for en tiltrækkende tyngdekraft, som den vi kender. Men negativ masse er ikke observeret i naturen, og standardmodellen, som jeg siger virker rigtig godt, den tillader ikke en negativ masse, så der skal nogle beviser til for det her. Bertil Dorck tror i og for sig gerne, at der er liv i rummet. Men han ved det ikke, siger han. Og deri ligger hele forskellen, forklarer han. For at vide noget, skal det kunne dokumenteres videnskabeligt.
Han mener i stedet, at bevægelsen bag exopolitik lader sig inspirere af science fiction, der som ordet siger, er videnskabsfiktion. Og for at tage et eksempel, jamen Stephen Bassett og hans kolleger, de taler for eksempel om roterende magnetfelter med meget høj kraft. Der kan man bare se science fiction filmen Event Horizon. Det er nøjagtigt den samme beskrivelse, der er i, og det har altså ikke noget med rummets krumning eller ormehuller eller noget som helst at gøre. Det er ren fantasi. Bertil Dorck savner konkrete beviser på, at der eksisterer ikke-jordiske væsener og teknologi. Hvis det er, at der er kommet noget fra en fremmed civilisation, så kunne rigtige beviser være, at man frembragte et stykke metal, som havde en ikke-jordisk isotop, eller der var nogle uopdagede elementarpartikler i, eller et eller andet. Men den type beviser er der ikke nogen, der ligesom kommer med at lægge på bordet. Hvis der var nogen, der gjorde det, så ville jeg jo begynde at tænke, okay, måske er der noget om noget her, men vi har ikke set rigtige beviser endnu overhovedet. Bertil Dorck giver heller ikke meget for beviserne for det meget kraftige energisystem, som Stephen Bassett forklarer om. Det er jo så vagt formuleret, at det ikke rigtig er til at sige, hvad de mener med det. Men man kan da sige, at hvis man nu tager eksempel fra science fiction, så i Star Trek, der bevæger man sig jo rigtig, rigtig hurtigt. Mange gange hurtigere end lysets hastighed. Og det er der så en forklaring internt i den historie, altså en fiktiv forklaring på, som har noget at gøre med, at man krummer rummet. Og det er så igen lidt noget med tyngdekraft at gøre. Men man kan beregne, hvad det vil kræve at krumme rummet på den måde, der tillader, at man kan bevæge sig med så stor hastighed. Og den energi, der skal til der, det er så noget, som svarer til hele solens hvilemasse. Altså hele solen omsat til ren energi. Så vil man eventuelt kunne flytte rumskib på 100 meter, flytte det med overlyshastighed, ikke? Men hvordan i alverden får man fat i den mængde energi? Videnskabeligt kan det altså ikke bevises, at der er ikke-jordiske væsener og teknologi til stede, som kan revolutionere vores verden og klima, siger Bertil Dorck. I hvert fald ikke endnu. Hvad du tror, vil jeg lade være helt op til dig.